best of my life. No, er det noget mig? Jeg må få noget opskrift. Nej, det skal vi huske på, Mads. De der fiskefrikadeller, ikke? Hvad? De der fiskefrikadeller. Så er det jo. De var så lækre. Ja, og jeg havde jo skrevet tale. Jeg havde jo ikke holdt tale for jer. Nej. Vi ses. Godt. Hej, hej. Hold da kæft, det var virkelig en pauline. Nej, det var sgu da. De var under 5 minutter. Men de skal betale 1000 kroner over i tjern.